Goddag. I dag skal vi lære om to klassiske stavefejl. På den ene side der har vi fonetiske fejl, hvor eleven staver ordene som de lyder. Som for eksempel jeg. J'et her i jeg, det lyder som et J, men det skal ikke være der, det er et G i stedet for. Og gik, det kunne også godt lyde som om der var et G i, men det er i virkeligheden et K, der skal være i en tur. Så her der staver eleverne ordene sådan som de lydes. Det er heldigvis et tegn på læring, og det kan trænes væk. Man kan sige, at over i de fonetiske fejl, der går eleven efter lyden på bogstaverne, og så prøver at stave den vej fra. Hvor modsat, vi har de analoge fejl, hvor eleverne staver ordene, som de tror, at reglen siger. Som for eksempel, jeg var en dreng. Når vi har de forskellige ord med HV, som eksempel hvorfor og hvordan, så lyder det også som om, at der ikke er noget H i. Men her har eleven taget et H med, fordi at eleven genkender reglen. På den her side med de analoge fejl, der er man meget opmærksom på regler, men man kan ikke rigtig bruge dem endnu. Og der kan godt ske rigtig mange dumme fejl, også for eksempel med stumme bogstaver, stum D. Det var vist det.